ujævn hudtone, slaphed, hals og bryst. Den bekæmper de 10 alderstegn på samme tid. 10 ting på én gang, er det ikke det, vi alle gør? Total Repair 10 fra L'Oréal Paris. Multitasking for dig og din hud. Vi fortjener det. Det her er Emma. Grebet af eventyrlyst prøver hun en bio. En ny drik, der sætter fantasien i gang. Det er en brygget forfriskning. Med en dejlig smag af appelsiner. Og et strejf af hibiskus, der minder Emma om hendes tur til Hawaii sidste sommer. Mmm, naturligt skum og bobler. Ligesom et vandfald, der ikke er tilsat sukker, kun frugt. Ja, det er bio i en nødskal. Hard to explain, easy to enjoy. Mine tæer ved det. Min skulder ved det. Ved du, hvordan Dove giver næring til huden? Kun Dove indeholder Nutrium Moisture, der trænger dybt ned og giver effektiv næring til huden. Dove Shower Gel giver effektiv næring til din hud. Oplev forskellen med Nutrium Moisture i alle Dove Shower Gels. Så er det sommer. 60 sommerhits. Nu samlet på 3 CD'er til 1 CD's pris. Alle de store sommerklassikere og de helt nye sommerhits. A little bit of Monica in my life. Så er det sommer. Sommerudsalg hos Synoptik. Planen er at sende nogle af vores kvalitetsdel til halv pris. Bare i en kort periode. Jamen, vi kan også bare prøve dem, ikke? Kvalitetsdel til 0 kroner. Det var da en strålende idé. Strålende. Sommerudsalg på alle stel i butikken fra 0 kroner, inklusiv synoptiske fordele. Synoptik kvalitet til super skarpe priser. Har du problemer med trætte og tunge ben eller misfarvninger på huden? Så prøv Cosborg Pretty Legs. Der ved hjælp af hestekastanje, troldnød og kæmpenatlysolie, strammer op og styrker huden, så trætheden forsvinder, og huden bliver friskere og meget pænere. Cosborg Pretty Legs. Til pleje af trætte og tunge ben eller misfarvninger af huden. Inde i denne grønne flaske bor en helt særlig Tuborg. Den er ligesom musik. Du kan ikke se den, kun mærke den. Her er han. Og her. Og her. Jo, han er en flot ånd. Men han ved det ikke selv. Til sommer har I to en aftale. I skal til landets største festivaler og koncerter. Og sammen gør livet lidt grønnere. Det bliver dejligt. Tuborg. Fordi jeg siger det. Giv din tryghed videre. Ring 70 11 20 20 og hør om fordelene ved at være kunde hos os. Der er mange slags blonde farver. For slidte, for gule. Men der er kun én Truly Blonde. Ny Truly Blonde fra Garnier Nutris. Den eneste blondering med avocadoolie, som nærer håret. En Lightener Activator giver en intens blond farve. Ikke en hvilken som helst blond. Truly Blonde. Fra Garnier Nutris. Virkelig næret Truly Blonde. Pas godt på dig selv. Garnier. Netop nu i Matas. Spar op til 50% på alle Garnier-produkter i denne uge. Copenhagen is so unexpectedly, refreshingly different. So tastefully stating that blonde is the new black. So crisp in its taste. So
not like any other beer. Copenhagen by Carlsberg. Refreshingly different. 33,5 kilometer. Men så er der også medvind. Jeg kan køre min svigermor ud, og så kan jeg køre hjem igen. Jeg kan næsten køre fra den ene ende af øen til den anden. Jeg kan komme til træning med Bastian. 28,7 kilometer per liter, siger min mand. Vi kan køre på skrællerkabin. De officielle EU-målinger siger, at en Polo Blue Motion kører 30,3 km på en liter. Prøv, hvor langt du kan køre hos nærmeste Volkswagen-forhandler. Alle fortjener en Volkswagen.